Der er måske nogen, der tror, at det kan være svært at danse uden en partner. Men nej, det er det overhovedet ikke. Altså, man tager bare sine arme ud og for eksempel sætter dem i valsestilling, og så lader man jo som om, at man har ja, den flotteste partner. Altså, så kan man jo selv bestemme, hvordan han skal se ud også, og hvor høj og hvor lav og alt muligt han skal være. Man skal bare nyde dansen, og man nyder det akkurat lige så meget, som hvis man havde en i hånden. Plus det, at altså, der er jo så ikke nogen, der træder en over tæerne heller, vel? Det er også en god ting.